så altså, ellers skal vi rense over på Kelia her. Yes. Jeg er nødt til hans baghår. Kelia, kan du gå lidt frem? Kelia, gå frem. Gå fremad. Se. Nå, det kan jeg komme til. Jeg kan lige stille den et andet sted her, så vi kan få den til at gøre sådan her. Sådan der, så kan I se, hvad jeg laver herinde. Kom her. Går der faldt af ham, eller hoppet af ham, fordi at han galopperede simpelthen fuldt op. Altså, det var ikke så sjovt. Det var ikke så sjovt. Eller jo, det var sjovt at hoppe af. Men altså, ja. Han er lidt voldsom, prøv at se. Whoop. Altså. Ja, værsgo. Altså, ja. Nu er jeg bare på besøg hos ham. Fordi vi skal pause, ja, jeg har været. Træk på dig. Det har jeg også. Så ja, så er jeg jo ret glad for ham. Altså, jeg elsker ham faktisk. Kan du spise min telefon? Ja, jeg spiste den. Jeg har taget sådan en her med, som han lige skal se. Prøv at se den her. Prøv at se den her. Hvad synes du om den her? Du skal ikke spise den. Okay, jeg vil lige. Hvad synes du om den her? Ej, du skal ikke spise den. Han spiste den seriøst lige. Prøv at se. Han prøvede seriøst at spise den. Og så skal vi se, hvad han har gjort med den her. Prøv at se her. Jeg sætter den på ham. Nej, hvor er du fin, Basse. Ej, Basse, prøv lige at kigge. Ej, hvor er den fin. Nej, hvor er du fin. Ja, husk at like og subscribe. Skriv en lille kommentar, hvis I er faldet af en hest før. Hvis jeg overhovedet rider. Kelia, hold op med at spise min telefon. Han siger, tak for i dag.